Jingle bells, jingle all the way. Hold som, og i dag er den 11. december, så vi skal åbne den 11. låge. Så og i dag skal vi række op 10 ting, du måske ikke vidste om Marvel, eller 10 ting, du ikke vidste om Marvel, hedder videoen. Og det er mest utroligt igen, ligesom sidste gang, for han laver ret god video, og men det er bare en af hans gamle videoer, så det er hans gamle logo, der også kommer frem her om lidt. Og det er også for 7 måneder siden, når du sådan har lagt den her video ud. Men ja, nu ser vi den. Mester Utrolig. Halløjsa derude. Jeg hedder Mester Utrolig, og i dag tager vi et kig på 10 ting, du ikke vidste om Marvel-filmene. Før vi går i gang, vil jeg bare lige nævne, at 93% af alle folk, der ser videoer, er ikke abonneret. Så subscribe og like, hvis du vil støtte kanalen. Der kommer også en quiz i slutningen af videoen, hvor du kan vinde et shoutout. Men ikke mere snak. Lad os da bare komme ind i den video. Fact nummer 1. Hvad skal man gøre, efter man har reddet verden? Snup en bid at spise, selvfølgelig. Heltene fra Avengers går ud for at spise shawarma, efter at have vundet slaget ved New York i The Avengers. Men Steve Rogers, aka Captain America, ser ikke ud til at spise med de andre. Dette skyldes, at skuespilleren Chris Evans havde vokset skæg til sin næste film, Snowpiercer, og kunne ikke barbere det af i det sidste øjeblik til den sidste scene. For at få det til at se ud, som om han ikke havde skæg, havde skuespilleren en protetisk kæbe på. Ikke kun spiser han ikke, men han dækker også halvdelen af sin ansigt med hånden. Captain America har faktisk ikke et skæg indtil den store crossover Avengers Infinity War. Fact nummer 2. I den nordiske mytologi, der inspirerede Thor-tegneserierne, henviser udtrykket Ragnarok til hele verdens voldelige genfødsel, hvorunder mange guder bliver smadret. Da Ragnarok ikke er så kendt på japansk, så udgav Marvel den tredje Thor-film med en anderledes titel i Japan. Thor Ragnarok blev således Mighty Thor Battle Royale, som henviser til den berømte japanske roman og film om børn, der kæmper til døden i en arena. Okay, denne bog og film var også inspirationen bag det populære spil Fortnite. Da Thor er tvunget til at konkurrere i en arena for underholdnings skyld, passer den ændrede titel godt. Fact nummer 3. En veteran fra MCU, Robert Downey Jr., som spillede Iron Man, vidste bedre end nogen anden i det enorme superhelte-team, hvor grusom en optagelse af en tegneseriefilm kunne være. Derfor smuglede han snacks med på sættet, som han ville hente og spise under bestemte scener, uden at fortælle nogen andre, at han gjorde det. Tony tilbød dog også noget til resten af skuespillerne, så det er altid godt. Fact nummer 4. Du vidste nok godt, at den legendariske tegneserieskaber Stan Lee er med i alle Marvel-film i et kort øjeblik. Og der er faktisk en grund bag denne sjove tradition. I et interview om Thor-filmen i 2009 sagde Stan Lee, at han havde været interesseret i at spille rollen som Thors far, Odin. Hans drøm gik sådan nogenlunde i opfyldelse, men i stedet for at spille Odin, så var han med i næsten alle Marvel-filmene. Mens rollen til guden gik til Oscar-vinderen Anthony Hopkins. Desværre gik Stan Lee bort i 2018, og den allersidste film, han var med i, var Avengers Endgame i 2019. Fact nummer 5. Så nu engang kongen af pop, også kendt som Michael Jackson, prøvede i 90'erne at købe Marvel, så han kunne spille rollen som Spider-Man. Ja, du hørte rigtigt. Michael Jackson blev altid kaldt for en person, som levede sit liv som Peter Pan, da det virkede som om, han var fanget i sin barndom i hele hans liv. Hans Neverland Ranch var fyldt med forlystelser, en børnesuge og statuer i livsstørrelse af Batman, Spider-Man og Superman. I 90'erne var Marvel altså slet ikke lige så store eller rige som nu, og derfor ville Michael Jackson købe studiet, så han kunne udleve sin drømme som Spider-Man. Men vi ved alle, at det ikke helt gik sådan, og rollen som Spider-Man gik til sidst til Tobey Maguire, da den første Spider-Man kom ud i 2002. Siden da har rollen som Spider-Man skiftet meget. Fra Tobey til Andrew Garfield og nu Tom Holland. Men rollen gik desværre aldrig til Michael Jackson. Fact nummer 6. Vi bliver på emnet Spider-Man og Tom Holland, som nu spiller tegneseriefiguren. Jer derude, som har været meget på YouTube, har måske allerede set alle de interviews, hvor Tom Holland afslører, hvad der sker i de forskellige film. På grund af denne vane med at spoile alting, fik Tom Holland ikke lov til at læse manuskriptet til Avengers Infinity War, fordi han afslørede for mange hemmeligheder til Spider-Man Homecoming. Mark Ruffalo, som spiller Hulk,
fik også et falsk manuskript på grund af sin vane, hvor han med uheld kom til at afsløre tidligere Marvel-film. Jeg kan godt forestille mig, at det er svært at tie stille, når man arbejder på sådan et fedt projekt. Ja, det er altså godt. Nummer 7. På grund af MCU's enorme succes, så blev skuespillernes løn altså hævet pænt meget. Chris Evans, som spiller Captain America, blev betalt $1 million for hovedrollen i Captain America The First Avenger. Men da Captain America Civil War rullede ud, så tjente han $15 million per film. I mellemtiden blev Chris Hemsworth, altså Thor, kun betalt $150,000 for hovedrollen i Thor. Men i Endgame tjente han også $15 million per film. $15 million er okay. Altså ca. 93 millioner kroner. Så det er da ikke helt så dårligt endda. Hvis du skulle spille en person i Marvel-filmene, hvem vil du så spille? Jeg vil personligt gerne vælge Spider-Man. Selvom mange af de scener, hvor han svinger rundt i byen, er lavet på en computer, så ser det stadigvæk mega sjovt ud. Fakt nummer 8. Alle kender og elsker Groot fra Guardians of the Galaxy. Det er ikke alle, der kun er i stand til at sige sætningen, jeg er Groot, eller nogle gange meget lignende variationer af sætningen. Der er dog nogle mennesker, der ved præcis, hvad han siger. Forfatter og instruktør James Gunn skriver også et Groot-version af manuskriptet til stemmeskuespilleren Vin Diesel, som lægger stemmen til Groot. Groot-versionen af manuskriptet afslører, hvad alle Groots linjer egentlig betyder. Dette hjælper Vin Diesel med at give hver linje den rette følelse og dybde. Nu hvor jeg tænker over det, så vil det egentlig også være sjovt at lægge stemme til Groot, for man skal næsten ikke gøre noget, og man tjener kassen på det. Fakt nummer 9. Elon Musk, grundlægger og administrerende direktør for SpaceX, og for nylig også den rigeste mand i verden, har et interessant forhold til Iron Man-filmene. Robbie Downey Jr. baserede delvis sin optræden som Tony Stark på Elon Musk, og Stark har også en Tesla Roadster parkeret i sin garage i den første film. Elon Musk er også kort med i Iron Man 2, hvor han spiller, ja, sig selv. Selvom Elon Musk har inspireret Iron Man, så bliver han også selv kaldt for Iron Man i den virkelige verden, da han også opfinder ting for at forbedre menneskeheden. En ret sej titel, hvis du spørger mig. Fakt nummer 10. I Black Panther bliver sproget Wakandan eller Wakandansk snakket i det fiktive land Wakanda. Vidste du, at Wakandan rent faktisk er et rigtigt sydafrikansk sprog, som hedder Khoisa, som bliver snakket i Zimbabwe og Sydafrika? Chadwick Boseman, der spillede Black Panther, udviklede en wakandansk accent for sin rolle som Black Panther. En accent, der lyder rig, skræmmende og troværdig. Andre fiktive universer, som det fra Avatar, skabte et helt nyt sprog for deres karakter, som de skulle snakke. I stedet for at gå igennem så meget arbejde, besluttede Marvel Studios at bruge det virkelige verdenssprog Khoisa som en stand-in for den fiktive wakandiske dialekt. Khoisa er et officielt sprog i Sydafrika, som er hjemlandet til John Carney, altså skuespilleren, der spiller T'Chaka, selvom sproget ikke er udbredt der, hvor han bor. Et andet sjovt fakt er, at Wakanda i filmene ligger i nærheden af de steder, hvor Khoisa faktisk bliver talt i den virkelige verden. Det var alle facts, jeg havde for jer i denne video, men gå endelig ikke, for nu kommer quizzen, hvor du kan vinde et shoutout. Men først vil jeg lige fortælle jer, hvem der vandt den sidste videos quiz, og det er Aske Smith. Tillykke, Aske. Du har besvaret alle spørgsmålene rigtigt og vist, at du vidste meget om emnet. Husk at tjekke Askes kanal ud, hvor han lægger fede videoer op, der handler om crossere og andre køretøjer. Som altid er der et link i beskrivelsen, hvis I er interesseret. Men videre til quizzen. Ja. Er du klar? Spørgsmål nummer 1. Hvad er Tom, der spiller Spider-Mans efternavn? A. England. B. Rusland. Eller C. Holland. Hans efternavn, det ved jeg jo. Spørgsmål nummer 2. Hvor mange penge tjener Robbie Downey Jr. per film? A. 150.000 kroner. B. 93 millioner kroner. Eller C. 15 millioner kroner. Men jeg husker, det er ham, der er den rigeste mand, hedder det der. For så er det 93 millioner. Spørgsmål nummer 3. I hvilken Iron Man film var Elon Musk med i? A. Iron Man. B. Iron Man 2. Eller C. Iron Man 3. Jeg tror, det er Iron Man
Bare Har Iron du alle Man. svarene? Ved ikke. Super. Skriv dem ned i kommentarerne, og så vælger jeg en tilfældig person med alle svarene rigtigt og giver dem et shoutout i den næste video. Like og subscribe for at gøre dine chancer 3 gange større. Det er faktisk pænt meget større. Denne video er blevet foreslået af en seer, så hvis du har et emne, du gerne vil have, jeg skal lave en video om, så skriv det endelig til mig. Jeg læser alle kommentarer, og jeg vil helt klart overveje, hvad du skriver til mig. Men jeg håber, du kunne lide videoen, og at du har lært noget nyt om Marvel. Og så ses vi i den næste utrolige video. Ja, ses du. Det var en også spændende video om lige høre nogle facts om Marvel. 10 facts, rigtigt. Ja, 10 facts. Så, håber jeg kan lide videoen. Så husk like, subscribe, tryk på long lige ved siden af subscribe-knappen, så får du en notifikation. Læg en, hvis jeg kunne snakke. Ja, far, ses. Fuck! Oh fuck!